samme. Det er det samme. Det er simpelthen mærkeligt. Thì xe nam chưa? Cái cành đẹp. Det er der ikke det lort. Det kan jeg lige så godt. Det er nemmest, når der er så mange mennesker. Det kan lige så godt. Der er alligevel lige rimelig proppet her, så han skulle ind nede foran. Så det kan man lige så godt. Nå ja, man skal bare betale. For halen kan der ikke være flere. Der er ikke flere, der kan sidde derinde, hvor alle lige bliver bedt om at stille sig.